Hej og velkommen til min første video. I dag skal I lære at lave det basale i HTML. Senere i de senere episoder, så vil vi lave noget design. Og så vil vi slutte af med, at I lærer at lave funktioner til jeres hjemmesider. Men nu skal vi holde os til temaet for den her video, som er, at I skal lære de basale funktioner i HTML. I dag skal vi lave en HTML hjemmeside, som skriver Hello World, som er det, man skriver for at teste, at alting virker. Jeg vil anbefale, at I bruger det program, som jeg viser jer nu, til at kode i, fordi det gør koden mere overskuelig. I henter det på den adresse, som jeg har skrevet heroppe i adressefeltet. Der går I ind og klikker på download. Og download the current version. Så vælger jeg den, der hedder noget med install, den her. Og så gemmer vi den. Når den så er færdig med at hente, så åbner vi den. Og vi siger ja til, at du må installere. Så vælger vi dansk her i sprog og klikker OK. Og så venter vi på, at den kommer frem med installationen. Det kan godt tage lidt tid nogle gange. Her kom den så. Der siger den så bare, at det her er installationen af Notepad++. Så klikker vi næste. Og her accepterer vi. Og vi siger OK til, at den gemmer den der. Og det her, det plejer at være fint, så vi klikker installer. Og så skal den lige have lov at installere. Når den så er installeret, så tjekker vi, at der er sat flueben i start Notepad++, og så klikker vi afslut. Nu åbner programmet så, og vi kan så se her lidt information om programmet, hvad der er plugins og sådan noget i den, og hvad de har lavet om. Men det har vi ikke brug for, så vi klikker heroppe på luk-knappen, og så laver den automatisk en ny fil til os. Så skriver vi det første tag, som er HTML, som viser, at vi starter en ny HTML-fil. Derefter laver vi så et head tag, som viser, at nu er vi deroppe, hvor vi laver informationer om siden. Her vælger vi så sidens titel. Den kalder vi min første HTML-side. Og så skal vi altid huske at lukke vores tags igen. Ellers kan browseren, altså Internet Explorer eller hvad du nu bruger, ikke finde ud af, hvornår at den er færdig med at, altså hvornår titlen slutter. Når du så er færdig med at skrive det, så lukker vi head tagget igen, for vi skal ikke skrive mere i den del, og så starter vi body tagget. Det er den del af hjemmesiden, hvor alt indholdet på siden står, så det er så her, vi skriver hello world. Når vi har gjort det, så skal vi selvfølgelig huske at lukke body-tagget igen. Og til sidst skal vi så lukke HTML-tagget. Og så er vores første fil færdig. Så gemmer vi den. Det gør jeg inde i mine dokumenter. Nej, det gør jeg ikke her. Ude på skrivebordet. Hvor jeg har en mappe, der hedder min første side. Du kan bare oprette en mappe, som du vil. Og så gemmer du den index.html. Det er sådan set lige meget, hvad filen hedder, bare den slutter på .html. Fordi så ved browseren, altså Internet Explorer eller hvad du nu bruger, at det er en HTML-fil, der er tale om her. Og det er altså på den måde, den skal tolke den. Så vi klikker gem. Og nu ser koden her lidt mærkeligt ud med nogle forkerte farver og sådan noget. Men det kan vi fikse ved lige at gå op og klikke genindlæs fra disk. Og så ser det hele rigtigt ud. Nu vil vi jo gerne se vores fil. Og den ligger her i min mappe. Når vi dobbeltklikker på mappen ude på skrivebordet, kommer ind i mappen, og så dobbeltklikker vi på vores nye fil. Og så er vores fil så her, hvor der står Hello World, og vi kan se, at titlen er min første HTML-side. Det var så slut på min tutorial for i dag, altså min guide. Og jeg håber, I fik noget ud af den. Og hvis I gjorde det, så skal I subscribe til min bror. Og så kommer der en masse videoer senere hen, hvor I lærer en hel masse andet, hvor I lærer designs og funktioner og alt det der. Så bare hæng på, for der kommer meget endnu.